Velkommen. Hun skal ind og fange en sommerfugl, fordi det hernede ved pæretræet her, der ligger der masser af mugne. Så der er sommerfugl, der er bier, der er fluer. Og hvis hun rører en bi, så kan den gå efter hende. Så det er lidt det, der er udfordringen. Hun må ikke røre en bi eller noget. Ligesom I ser nede på nogle af dem her, der kravler der bier. Og stolen er fyldt med fluer. Og derovre der er flere bier, og der er en lille biggie bye. Hun skal fange en sommerfugl. Og hun må gerne gå i gang nu. Kan du? Jeg ved. Okay. Du har ikke lige for i dag. Vi kan ikke nå det. Jo, vi kan. Okay. Okay, vi gør sådan, at I kan se, når vi har fanget en. Altså ikke sådan, at vi filmer, så I kan se, at vi fanger en, okay? Ja, det var så det for i dag, fordi at, vi nåede så ikke lige helt at fange den, fordi fange en sommerfugl, fordi at, vi har nogle tekniske problemer med, at så var det så, den ikke gad. Så fløj de for meget, når det var, vi først var begyndt at prøve at fange. Så jeg går over til mig selv nu, og så kan vi har tænkt os at gå ned i en skov, der er lige dernede. Og så vil vi, fordi der er en kanin, der slipper løs, så vil vi prøve at se, om vi kan fange den. Og så siger jeg så, jeg går ikke helt dernede. Men jeg kan se mine kaniner, hvis det er. Okay? Godt. Men desværre måske en anden gang. Ja? Hvad for nogle kaniner? Rigtig hygger mig. Men vi ses. Hej!